Og tænk mig bare at køre monster stærk på den cykel her. Nu har jeg ser ud til, at det bliver fuldstændig findestille. Det smager faktisk godt, den kaffe her. Sæt mig nu lige kunne køre 40 i snit på sin nye cykel. Det kunne være lidt spændende, men det kunne lade sig gøre. 40 km. I snit. Så tror jeg bare, at jeg vil løbe stille og roligt til at starte med. 34 per kilometer til at starte med. Så stille og roligt rundt. Og så ud og fyre den af på cykel. Og så stille og roligt på løbet til sidst, fordi nu skal jeg cykle hjem. Kommer tre går snart og henter mig, tror jeg. Det er skønt, det stort set slet ikke blæser. Så bliver det også lidt hyggeligt. Anne og Oliver, de kommer der også over. Det er sgu da noget, der får pulsen op. Tillader der rundt i shorts. Det er kun tykke mennesker, der gør det, Henning. Er du rask? Ja. Det skal jeg da lov for. Sikke en velkomst. Ej, skal vores cykler være bagpå? Kan man godt det? Er det sundt til dem? Det er sundt. Det regner ikke. Det er ikke noget. Så kommer der jo dyr og sådan noget på dem. Så kommer der stor grimt ekspor om 2 timer. Du kører sgu da vælter på den alligevel. Ja. Vil du gerne have den ind i bilen, eller ikke? Jamen, nu har jeg jo skilt den nede. Ja. Og så får du den ind i bilen. Men det er det styr, du følger med til den, ja. Eller? Og så får du den. Så får du den ind i. Tak. Pysk. Du har tandpasta på læben. Mm. Der er nogen, der børster deres tænder. Åh, ja. Det var pisse irriterende at give 300 kroner for sådan en sveden pølse og en krydderbolle. Altså, det er så rigtigt. Nå. Jeg har snydt med hånden Den der, og så falder jeg over. Skynd dig der. Og så tager den op. Og så tager den op.
Stort tillykke til alle. Kom du altså med på video selv? Går lige benene. Ja, håber også. Jeg kunne faktisk godt tænke mig et sponsorat for Nørre Snede Bager. Det er jo bare med skade, så 20%. Kulhydrat til hele kroppen. Om 20 her bliver bedre at klæde med i kroppen. Vi kan putte mere i dig, end du kan træne væk. Det er flere kunder, du har der på. Hun kommer til at løbe af dig. Jeg synes, det er lidt nice, at den der kunne løbe så hurtigt i dag. Hvem var det, fordi du kom til at følges med, som løb halvdeles hurtigt? Nej, jeg løb helt for mig selv. Nej, jeg overhalede lige ind på cyklen, lige inden vi kom ind. Og ham kunne høre, at han var sådan lige 100 meter bag på løbetur, men han hentede mig lige så stille og roligt. Og så lige da vi drejede rundt om det sidste sving, så sætter han lige en spurt ind, og jeg havde sgu ikke mere, altså. Altså, mit hjerte der slået så hårdt, for selvom mit pulsbælte det røg ned, under, ned på maven af mig, så kunne det stadigvæk vise 100%. Altså, hvis jeg skulle give noget som helst der, så var jeg faldet om. Hvordan blev det med gennemsnittet? Ja. Det er helt sandt. Det ved jeg ikke.